Vi har i forbindelse med vores projekt fået til opgave at finde et problem ved McDonald's, som vi kan bruge linjeprogrammering til at løse. Vi har kigget på McDonald's. De har ikke særlig mange begrænsninger, de ser jo ikke så tit op på varer osv., så de har svære begrænsninger. Men vi har lavet prøv at se, hvis vi har en mand, han har et andet team, han skal kun lave cheeseburger og Big Macs, og så kan han max bruge noget tid på hver. Så er vi gået ned og lave vores schema her med burgerbøf og med burgerbrød, produktion og pakken. Der bruger han 50 sekunder til en Big Mac og 34 sekunder til en cheeseburger, og han har maksimum 2900 sekunder til det hele. Sådan fortsætter det hernede. Og så har vi fået udvidet ud med McDonald's og dækningsbidraget på en Big Mac af 2,4, cheeseburger 1,65. Så vores dækningsbidragformel er db af x, y er lige med 2,4x plus 1,65 y. Og den definerer vi, og den skal vi bruge senere. For at finde ud af noget omkring det her, så skal vi prøve at lave vores streger, eller vores linjer til vores journalsystem. Og det gør vi ved at sætte dem ind heroppe, sætte dem ind i formen, i lineære programmeringsformen. Det har vi altså gjort her. Og så får de forskellige linjer her, og så definerer jeg dem A, B, C, D, A, B, C, E. Og så for at kunne lave min specielle form her til polygonområdet, så bruger jeg with plots. Den skriver jeg bare ind. Og så har jeg prøvet at bruge formen eller funktion, der hedder inEqual, hvor jeg sætter mine linjer ind i og får den til at lave polygonområdet. Så har jeg så lavet min polygonområde her. Og så et af de punkter her, her, det er så der, hvor den kan højst dækningsbidrag. Så bruger jeg så mine niveaulinjer fra min dækningsbidrag via mit dækningsbidrag og finde ud af, hvilket punkt jeg skal bruge til at finde det største dækningsbidrag. Det vil sige, at jeg sætter dækningsbidragformen og sætter den lige med 100, hvis det nu er 100. Og så får jeg en niveaulinje, som på den røde her. Så kan jeg se, at jeg skal længere ud. Så bliver det dB af 120. Så kommer jeg lidt længere ud. Så laver jeg en 140. Så kommer jeg ud på linje med. Jeg har en streg der. Så kan jeg se, at der er 2 punkter, der ligger opad. Jeg ved så ikke, hvilket punkt det er. Så går jeg ned og sætter de 2 punkter. Det ene punkt, der sætter de 2 streger, der går igennem det punkt, der lige med hinanden. Så kan jeg så se, at det ene punkt er 33,13, og det andet er 36,57. Så tager jeg den anden hernede, og sætter de 2 streger, der går igennem det punkt, lige med hinanden, og solver den. Der får jeg 43,08 og 21,96. Så for at finde ud af, hvilken en der er det største dækningsbidrag, så sætter jeg dem ind i min dækningsbidragsformel. Så kan jeg se, at det første punkt, som er den her oppe, den giver 139,8, og den anden giver 138, den her oppe, 38,042. Ergo, så kan jeg se, at det første punkt er den med det største dækningsbidrag. Sådan har jeg brugt til at finde ud af et problem her, og det er en fremragende måde, så jeg hurtigt kan finde ud af, hvad han skal lave mest af for at få det største muligt.